I Ungdommens Røde Kors tror vi på, at alle kan være noget særligt for nogen. Det kan man være på mange forskellige måder, og det kan man være mange forskellige steder, herunder også på arbejdsmarkedet. Men selvom beskæftigelse efterhånden er blevet målsætningen for alle indsatser i vores samfund, uanset om de er sociale eller noget andet, så synes vi, at vores arbejdsmarked er meget lidt rummeligt, som det er i dag. Det stiller store krav til social robusthed. En robusthed, som rigtig mange, især unge, i dag ikke besidder. I Ungdommens Røde Kors synes vi i al beskedenhed, at vi er gode til at skabe rummelige fællesskaber, hvor der er plads til, at alle udvikler sig og finder deres eget talent. Men det gælder i vores frivillige organisation. Når vi kigger på vores sekretariat som arbejdsplads, så må vi erkende, at her er vi altså ikke nær så gode til at være rummelige. Kravene til styr på tingene, til stringens, til konstant udvikling og forandring, og også til investering i godt kollegaskab, gør, at vi også stiller høje krav til social robusthed på vores arbejdsplads. Måske også for høje krav, når man kigger på, hvad der er vores formålsparagraf. Alligevel synes vi og jeg, at social robusthed på arbejdsmarkedet også er vores vision, netop fordi vi tror på, at alle kan være noget særligt for nogen, også på arbejdsmarkedet. Men vi tror også på, at social robusthed er noget, der skal opøves og trænes, og at det for nogen selvfølgelig kan kræve mere træning, end det gør for andre. Og vi synes også, at social robusthed handler om, at de velfungerende arbejdspladser med socialt robuste medarbejdere skal blive dygtigere til at rumme dem, som af den ene eller den anden grund ikke har samme forudsætninger for at indgå i fællesskabet på arbejdspladsen. Det er det, vi rigtig gerne vil samarbejde med jer om og finde nogle løsninger på. Fordi det er vores allesammens ansvar og vores allesammens gevinst.